Hej, mit navn er Pernille Damor. Jeg har masser af undervisninger liggende, som er ganske gratis for dig. Det eneste, som du skal gøre, det er bare at se dem. Klik på dem, når der kommer en ny video op. Og grunden til, at jeg gør alt det her gratis, fordi det bliver tit spurgt, hvorfor deler du så meget af det? Hvorfor fortæller du så mange af de her ting? Og hvorfor tager du ikke penge for det? Og så videre. Det har jo noget at gøre med, at jeg har rigtig mange ting, jeg gerne vil sige. Og jeg har muligheden for at bare dele det med dig, hvor at du skal ikke gøre noget end bare klikke start og lytte, eventuelt tage noter, hvis det er vigtigt for dig at lytte igen, hvis du har brug for det. Du skal ikke give mig din e-mailadresse, du skal ikke betale noget om måneden, og du skal ikke gøre noget som helst andet end at bare lytte på det. Det er noget, som jeg giver af kærlighed og venlighed til dig og til menneskeheden. Og ja, sådan som jeg mener det er, at det er ikke venlighed, hvis jeg forventer at få noget igen. Altså, du kan se den her video, hvis jeg får din e-mailadresse, så er det ikke venlighed, så er det forretning. Og jeg gør virkelig det her, fordi at jeg brænder for det, jeg har så mange ting at sige, og jeg vil så gerne dele det med så mange mennesker som overhovedet muligt. Du kan låne mine bøger på biblioteket. Jeg kan anbefale at tage ansvar for dit livbogen, det er helt klart den bedste. Det er et 21-dages program, hvor at du simpelthen bliver taget i hånden igennem en proces. Den er lidt tung at komme igennem, fordi den er altså 736 sider, den er en kæmpe, kæmpe bog. Og så også fordi, at der er så mange ting i den. Altså der er selvsuggestion fra hver eneste kapitel, som du kan downloade, og der er simpelthen så meget i den. Men jeg har også gjort det, at jeg laver sådan nogle små bidder af bogen, som ligger på YouTube, som du kan... Så lige, altså her, hvor du kan se videoerne. Jeg har to YouTube-kanaler. Den ene, det er den, der hedder Detox til Liv. Og den anden, det er den, som hedder Pernille Damor. Og inde på Facebook, der har jeg dels den side, eller den page, som hedder Pernille Damor. Jeg har den, der hedder Detox til Liv. Og så har jeg en, der hedder Slankekuren. Og det er for alle, som bare er interesseret i at tabe vægt hurtigt. Og at nu skal det bare være. Og så kan man gøre det med den 6. Det er super, super let, og det er jo... ikke indviklet, kompliceret eller noget som helst. Så det, der går du bare ind og får alle informationerne der, og så taber du det, du gerne tabe dig. Og alle sammen har også grupper, som du kan melde dig ind i, og det hele det er gratis. Altså, jeg tager ikke noget for det. Så, fordi jeg bare rigtig gerne vil dele. Men jeg har rigtig mange ting at sige, og jeg har rigtig mange forskellige emner, som jeg kan snakke om. Jeg kan snakke i timer omkring endosomatik. Endosomatik er knaspændende. Det er omkring, hvordan er dine hormoner og de påvirker din krop. Det er også det, som bliver kaldt for... er der andre, der kalder det hormontyper og biotyper og sådan noget, bliver også kaldt genotyper og sådan noget. Jeg kalder det for endosomatik, fordi endo det er de endokrine hormoner, og soma det er kroppen. Så det er altså, hvordan er dine hormoner, de påvirker din krop. Rigtig, rigtig spændende. Det laver jeg mange videoer om, fordi jeg synes, det er så spændende. Også fordi du kan bruge endosomatik til at finde ud af, hvilken kost, der er bedst for dig at spise og sådan noget. Så laver jeg selvhypnose, og altså hvor du kan ligge og lytte på dem, og det er også inden for endosomatikken, altså hvor der er forskellige affirmationer og meditationer og selvhypnose, som du kan lave afhængig af hvilken endosomatype du er, altså hvilken biotype eller hormontype, eller man kan sige, at du er. Fordi det, som er med den, det er, at hvis du er den binyretypen, så har du et tema omkring manglende accept, og der er rigtig mange ting, hvor du gennemgår en proces, både på krop, sind og sjæl niveau, hvor det handler omkring en accept af dig, en accept af andre, og en accept af, at dit fokus, det skal ikke ligge omkring det, du kan sige og gøre, men omkring den person, du er. Og man er skjoldbrystypen, så er det meget omkring svigt, og det er den der med at love sig selv noget, og ikke rigtig overholde det. Og det er, skjoldbrystkatten er meget bundet omkring fortid, så der er rigtig meget omkring det der med at, altså, tilgivelse af dig selv, og rumme beslutninger, som du tog, og finde ud af, hvad du kan bruge det til nu. Så det er sådan noget, som jeg synes er rigtig, rigtig spændende at snakke om. Men alle de her ting, jeg vil rigtig gerne fortælle dig om det hele. Du skal bare sige, hvad du godt kunne tænke dig, at jeg skal snakke om, og så laver jeg en video om det. Det eneste, som du skal gøre, det er bare at sørge for, at du er på YouTube, eller mest YouTube, fordi nogle gange så glemmer jeg altså at poste på Facebook. Så det meste der med, at du bare sørger for at subscribe til YouTube-kanalen, og klik på... på den lille klokke, så du får en besked, når jeg laver noget nyt. Og det er det. Så super let. Så hvis der er noget særligt, som godt vil have, at jeg skal snakke om, så må du endelig sige til.
skriv det til mig i det der felt under YouTube-videoen, og så laver jeg bare en ny video om det, som du godt kunne tænke dig at snakke om. Og det gør jeg så. Så jeg ønsker dig, Line, alt godt i livet, og så ses vi snart.